Mit navn er Miguel González. Jeg er 38 år gammel. Sammen med de andre kaffebønder i kooperativet har han fået støtte til at plante nye kaffetræer. På grund af den økonomiske hjælp har han på bare 1 år genplantet et areal, der normalt tager 5 år at genplante. Nu kan jeg bruge pengene på at vedligeholde vores hus i stedet for på planter. Støtten øger min families livskvalitet og livskvaliteten for resten af medlemmerne af vores kooperativ. De mi familia y también los ingresos de la cooperativa.